Jeg kan fortælle det et stykke tid siden, der sad jeg og læste lidt omkring de der... Jo, det gjorde der, gjorde det ikke det? Med de der problemer, amerikanerne havde med torpedoerne. Jamen, det var jo så... Åh, det gik jo politik i... Fordi... Battle Det... starts. Hvad hedder nu? De øverste befalende, eller hvad det hedder, politikere op på de niveau, der er generaler og admiraler, de vil jo ikke indrømme, at de fejlede, så der var ikke noget galt med dem. Der var en eller anden ubådskaptajn, der fandt ud af, at der var noget galt, og han var faktisk også rimelig dygtig ingeniør, så han lavede jo en test. Ja, han blev ved med at prøve, men det gik lang tid, inden de ville godkende hans metode og test på. Fordi, hvad fanden var det? Han havde jo en kamp på et tidspunkt mod japanernes største skib, et fragtskib. Der ramte han jo først roret med hans, eller skruen eller et eller andet. Det var ikke sådan, det var far for at synge, men han fik ødelagt deres motor. De kunne ikke komme nogen steder. Så skød han 15 torpedoer med, og hans, ham der hydrofonen, han kunne bare sidde og høre. Pling! Pling! Hvordan torpedoerne, de ramte skibet gang på gang, det var ikke, der eksploderede. Nej, de eksploderede ikke. Han ramte 15 torpedoer, uden at de sagde puff. Lige siden på skibet. Så gad han ikke mere, så vendte han... Ja, så gad han ikke mere at vende om og tog den sidste torpedo med hjem. Du har torpedoer på vej mod dig. Du har torpedoer på vej mod dig. Det er ham der er Kilstrøm. Håber ikke også. Undskyld. Chaos retarded mate. Han døde der. Vil du høre en fed ting? Han misset alle. Han havde så lige nogen på den anden side. Ej, det var godt spillet af ham. Det må han have. Det skal han have. Jeg har lige glemt hernede på den anden side. Det var en Clemson. Det så jeg ikke lige. Jamen, det er jo en amerikaner. Oh, vi har mistet 4 skib. Battleship nu, hvis han har skudt over. Det har han ikke. Sådan, nice. Men problemet er bare at miste vores team allerede obliterated. Jeg har måske ryddet det hjørne dernede. Ah, der er der en destroyer mere dernede, ved jeg. Jeg så to dernede, jeg fik den ene.
Der kunne I alle sammen. Der er han, der er han. 8 kilometer. Her er en fejl i grafik. Det er så dejligt, den der... Sådan! Det er så dejligt med Wyoming og alle dansk guns. Hør du? Oh, lige foran dig! Ah, han er rimelig... Han har en grim reload time, hvis du husker. Det var ikke længere, når han skyder igen. Nok sejl væk fra ham. Kan du det? Nej. Nå, nu skal du være heldig. Jamen, du fik da 3 kills eller noget? Ja. Det er det, jeg siger. Nå. Var det os? Og det har været ring for os hold, hvis vi to kan lægge top 2 med 400. Det må vi have prøvet igen.